Goddag, jeg hedder Herman. Jeg er en dværg. Jeg er 5.573 år gammel. Mit navn det er så Tubang. Jeg er også en dværg. Jeg er gift med Herman. Og jeg er 15.572 år. Det var julemanden, der gav mig dem. Det var mine gaver. Nej, det gjorde jeg. Jo, han kom selv ned ad skorstenen. Ja, men det er min adresse, der står der. Ja, så det er til mig. Det er til mig. Nej, han kom selv med dem. Ja, det var en fejl. Ja, mine gaver. Nej, det er. Okay, ti stille. Børn har taget gaverne. Det er færdigt. Nu. Det er løgn, det er mine gaver. Der er de. Forkert. Jeg som lyset må gøre noget. Jeg vil kaste mit lys over dem. Spred dig lys.